Mr. Barf eller Miss Barefoot. Okay, så er der slet ikke jule mere. Nå. Jo, det er nytår. Der står 2020 på skateboardet. Ah, okay, okay. Det kan jeg ikke nå. Jo, det kan jeg lige nå. Et stein. Eat. Er der nytårspickaxe også? Det kan jeg ikke huske. Okay, så unready er jeg lige for holdet, fordi jeg, vi skal have nytår, så det kan jeg ikke. Okay, skide godt. Det vil du ikke i dag. Det var en god unready for holdet. Ja, men jeg nåede det. Jeg kunne ikke få cancel for den her tournament. Den var mindst lige så god som min snowball. Ja. Altså, man skal rent nytårskin, skal det sikkert også være, der er hende der season 2 tøsen der. Og så de der jorden, dreng. Er det ikke noget? Ja, det er rigtigt. Så hvis vi skal fejre nytår, drenge, så der skal ikke rigtig være bare partus. Ja, det er ikke meget loot, men det er fandme nytår. Gang inden den. Og det er der, hvor vi skifter musik. Kan man skifte musik? Ja. Ja, det jeg kalder den bare designeren, det er. Det må det være. Kan det, man? Det er et kæmpe monster ind. Hvordan skifter jeg musik? Hvis du spækker ikke, så er den der pull ting. Banger. Men da, man kan ikke smadre den, eller man kan ikke skifte så mange sange, for så tror jeg, man smadrer dem. Nej. Se mig, så show off'er jeg lige her. Og der er ikke engang musik på emotes. Og godt, du lige kan melodien på mig, tak. Åh nej. Det er fordi, at jeg gengæld skal have fundet et rigtigt nytårsskin, tror jeg. Jeg ved ikke. Okay. Skid. Okay, det gik jo rigtig godt for mig, det der, kan man sige. Jeg smadrer den anden snemmand, så jeg kunne ikke engang. Oh my god. Sådan der. Jeg har kul. Jeg fik ham med kul. Naughty list. Lol. Det er første gang, jeg prøver at kille med kul eller dåser eller sådan noget. Nice. Der lægger enden, så det floppes, eller så det sløbfisk. Jeg spiser begge dele. Okay, det var hey, Jesper kan heller ikke finde ud af det. Jesper kan heller ikke finde ud af det. Hvad nu? Du sagde, at der ligger. Er det ikke ligger? Der hører jeg hørte ligger. Jeg hørte ligger. Med i. Med i. Med i. Oh, okay. Wait, oj. Det er tricks. Det er tricks, det der. Er der en nytårs emote? Ja, der er den der firework emote. Nej, det er godt nok ikke sådan. Det er en lejeting, men den fungerer også i nytår. Og det er et lystfærd match til min dans, Jesper. Bumpy ride. Det er en gave! Gave. Så der hopper alle af. Wow. Så smart, dreng. Han er laser, han skal... Ui. En, der løber lige her også. Han koner sig selv. Han rører ned. Okay, han... Okay. Ja, du fik måske meget med fall damage det. Ha! Se, det er selvfølgelig lidt uheldigt. 14 hall, det er også lidt imponerende. Ja, men jeg havde 3 HP, så... Det har jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad han havde ham med. Hvad er der ikke noget på mit lige? Det har du gjort at fortjene til de match, der skal man det. Hvad sand er det for nogle match, du har her kørende op, og det er du ikke med resten af klassen? Jeg tænkte, at faktisk alle havde lysvær, så tænkte jeg, alle havde farmet. Du tænkte ikke over, at du blev skudt ned. Nej, det havde jeg ikke lige regnet med, at en teammate måske lige sådan vælger at grief mig der. Men altså, du det var, det var ikke mig, det var, det var ikke knap nok op i luften, du. Ja. Det var ikke mig. Kønne, nu synes jeg, at vi ikke skal... Kan jeg få lidt af de der sådan match igen, så? Ni. Har du ikke et lysfærd? Det kan jeg da hente. Ja, han skal jo. Han er nok. Ikke mere af mig. Der kommer en til. Det er Ninus. Samt til 70 igen. En mere nede. Samt til 5. Der er en overfor der. Jeg skal lige have noget healing her.
Ja, se. Åh, oh, okay. Okay. Come on. Yeah. Han er skaldet. I går efter Riz. Var det worth it? Var det inde? Det er lidt svært. Prøv at være lidt lukker. Det går dårligt, men der er en anden, der bare skaller mig. Ja, nok han er. Jeg har altså lyst til. Det er meget mærkeligt. Han var meget langt væk, men han rammer stadig. Får ikke kalkuleret det der, han? Jeg vil lige have sådan en Hvor meget kommer han til at tække for? Han er død. Den tækker for 5 nu, så det kan du ikke. Peace. Kan det her noget derovre? Jeg ved ikke, om de kan. Jeg nok ved en. Han er førstet altså en åbenbart. Så... Ja, jeg rammer ingen. Ja. Det er ikke det bedste aim, jeg nogensinde har haft. Det vil jeg gerne ind. Det vil jeg gerne ind. Der er en tilbage. Ja, og han struggler ind i den boks her. Skal det gøre? Er det dig, der kan sidde sådan her? Ja, jeg har en knæ, man er. Kom lige på, mate! Jon. Jon. Veldig nice. Hvor er du henne, Sakke? Nej, det er da Jesper. Yeet. Nu skal jeg have et nyt også outfit på. Nå ja. Fuck, en lead hexer. Det her, det er nytår. Jeg er nu ready up, for jeg kan ikke gide at vente mere, men jeg skal lige... Ej, det er helt fint. Jeg går lige. Elsker at sidde og kigge på sådan noget. Nu tager jeg lige der backplank på det. Åh, den. Åh, det er godt det her nu. Fuck it. Den er også nyhedsagtig, den her. En glider. Åh, ja. Det. Når er det? Det er den der, man fik sidste år. Hvad hedder den? Nej, den vi har fået i år også. Nå, fuck. Det er noget. I det her. Kæft, jeg... Ej, den er god, den her. Det er sgu... Ja, hvad... Den er ikke nytår. Hvad hedder den der? Den der... Der! Hold kæft, det bliver vildt nu, dreng. Der bliver der ud for sådan, at du skal være på mig, det fjokkeri. Det er, der skulle lige have brillerne på. Du er langt sådan vildt. Åh, tak for klappet. Kan komme stedstorm, lydlydø. Tænker, nu er så mange nytårsfester, hvor der er andet. Jeg kan ikke se risk. Ej, men det er godt, jeg har markedet det. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg er 50-50, jeg er en op på det skilt der. Jeg kan ikke se noget som helst. ja. Jeg er også til at lande i træ. Åh, det tror jeg. Prøv at kigge ud nord. Her var længere, hvor der er en skud op. Satan, hvor er han? Jeg løber mod ham med et lys. Der er to mand. Yeet! Getting in! Okay. Han rammer ikke. Og der er to. Så er det sjovt, når vi kommer med lysvær her. Jo, ikke. Og en til. Nej, han tagger mig. Han er død. Han er død. Den ene ramte jeg 150. Nå, kommer jeg rammer 45, det er skide godt. Og så kommer ham den anden og giver mig et 150 tag, ikke? Hvad sker der for det? Kan det lyser alligevel meget op det hus der. Du. Hvad var det hus? Det er frem syd. Nå, holy shit, ja. Det kalder på os. Det kalder. Hvis man spiser en tom skildpadde, ikke? Jo, yoghurt, det spiser man også. Jesper, altså jeg synes der er et mønster her. Jamen, jeg var i gang med lysværet. For helvede. Ja, det kan være jo. For helvede, Jesper. Jeg har lyst til at spørge snemænd, men bare fordi vi skal komme op på et bjerg, så skal vi skubbe Jesper ned. Det gør du bare. What? Hvordan bliver du ikke nok tilbage af det der? Står han bare? Det er fordi, han har lysværet i sådan en gang. Nå ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Okay, jeg kan bedre lige at stå tæt på faktisk. Jeg ved godt, det kan skade mig selv, men det er meget nemmere at ramme timingen. Hop. Ej, det var tæt lige på. Tæt på. Hop. Ja, ja. Me too. Hvor skal jeg slå her? Jeg har ramt det træ der. Ja. Hop.
Ej, den satte mig lige af på træet. Og hop. Wait, what? Jeg går lidt længere tilbage. Der var jeg på den. Og hop. Very nice. Jeg køen er lidt bedre. Ja, din var lidt lav. Hej, drenge. Jeg er på toppen. De er gået ned. Ja, det er mig, Shaker. Han er død. Han rammer med det 150 slag der, tror jeg. Der står mange spil. Shit. Det her var et fest. Jeg tror ikke, okay, de gør det. Åh, shit. De har sådan en grenade ting, det er ikke sjovt. Ja. Hvor var det ikke lige nu, jeg bliver restet, tror jeg. Så må jeg gå efter restet. Du kom til det, faktisk. Men der kommer et helt op på mig. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget hjælp jeg kan være til her. Jo, nok en. Jeg har 300 metal. Åh, fuck, er du ude her, tror jeg. Jeg har meget SMG skud over Mads. Jeg har kun job med skud. Nok en, man tror. Nice. Er nogen af dem, der er skudkønne? Jeg har lidt. Nok en juletræet. Ramt en hårdt. Så er der en oppe på det røde, så er der en foran mig her stadig. Ja, kan du sende en rocket op på ham øverst? Ja, skal lige reload. Okay. Ja, nice, det er han nede. Han er nøjet. Under os. Ja. Oh fucking hell, man. Okay. Det er lidt lækker. Ja, det er også. And he up. Ja. Det skal jeg lige slappe af med. Han er død om der. Nice. Jeg følte, jeg døde også. Der er en tilbage. Ham op der er en tilbage. Ja. Pickaxe! Jeg har masser af liv til pickaxe. Det skal jeg slet ikke tænke på. Jeg vil ned i hovedbogen. Se hvad der sker. Jeg er inde. Han er ham. Kom, pickaxe! Han er low, han er low, han er low. Nej! Åh! Åh! Lad mig så bare ud. Skal jeg ikke være en del af det der? Åh... Der blokerer måske lidt for dig, da jeg blev nok til det, du heldigt. han tog bare som gang videre i mit ord. Ja, jo. Og så lå vi bare rigtig godt til Sagan. Det var hyggeligt. Og så står der bare sådan... Snemman squat og danser. Det er en nytår. Ja, hvis der bare var en af dem, der var lidt mere tålmodig, ikke, så havde de godt kunne bait os. Ja, ja, 100%. Ja, havde de ikke danset der, vi bare var kommet løbende, det var sindssygt. Men det er jo lige så sjovt. Det er fucking ADHD nu, fordi der bare står der, og begynder at andet. Det er for squatted. Det er ikke et stort slot, det er sådan en lille... Den der. Den er en lille fæsner der. Det er sgu da lidt af et slot, er det faktisk. Fordi der er en stol. Ja, det er det Elsa stol, simpelthen. Så det, vi kan finde den lige med, det bliver rigtig spændende. Ja, meget godt. Ja, god idé. Good call. Det er ikke et stort, det er en stol. Ja, okay, det er jo... Det er en stol, det er jo. Ja, det er måske lidt... Det er en stol, slot formet som en stol. Den gamle træstol er lige blevet opgraderet. Ja. Det kan man ikke. Wow. Desværre. Det var meget lootings. Wait, den anden... Wait! Hvad fanden? Hallo, drenge, kan I lige tage ham? Kan I lige tage ham? De aggressiv menneske, what are you doing? What the fuck is he talking? Hvad var det? Kom, der er en aggressiv. Kan du lige give mig den der, tak? Du har været... Nej! Jeg har stået og slået på den der. Nej! Giv mig den! Giv... Hvad så, joinker? Det er fedt at blive joinket. Tak. Jeg har stået og slået på den der Disneyland. Åh, oh my god. Fuck, jeg fik et chok på ham der. Jeg tænkte, det er sådan en disco-dame. Jeg tænkte, det var Saki. Men så begyndte han pickaxe mig, så blev jeg ret forvirret. Åh, ja. Oh shit. Det er nat. Ja, det er rigtig hyggeligt, det her. Ramte det nok 105 år øst. Skulle jeg ramte det bedre, det der, det hylde. Knocket. Nice. Så stadig var det jo min sniper. Yep. Så gør du noget, mate. Han sidder stadig bare deroppe, men... Han er død. Gør du noget.
Altså, jeg synes, den kalder lidt på os, den der, men ja, den kalder på os. Den kalder faktisk så meget. Så meget kalder den, Saki. Så meget her. Holy shit, det er meget. Det er faktisk... Jeg kan ikke se, hvad fanden du laver. Det er sgu da rigtig meget, det. Ej. Holy shit. Ja, det var rigtig meget, faktisk. Bedste lootings. Ej. Jeg står lige og... Jeg er DJ. Har en burst og en strike. Er det ikke sådan en med hænderne? Hvad hedder den der? Åh, hvad hedder den? Keep it mellow. Der var den. Ja, ja, ja. Han. Kæft en fest. Mange bare lige sejlerne kom ind som snemand. Altså, vi har zonen. Vi kan sådan have længe. Er der ikke noget bedre musik end det der? Var det den, vi havde før? Hvor mange forskellige er der? Og der er kun de to der. Okay, der er kun de to. Det er ikke min musik med. Det dårlige er bare det. Ja, nok. Så jeg en guys back. Der tog jeg og dine kids back. Han er low. Den ene. Sort skin. Hvad er you learning? I er begge to nok. Morten løbet ind. Han har løbet herind. Han er lige ind under... Ja. Jeg er lige snakket lige på mig. Løber væk. Så er det bedst. Ja, jeg drab tre her. Okay. Og så skal man ikke gøre den der. Jeg prøver bare at løbe væk. Jeg har lysbørget, men ikke rigtig laser dem. Prøver en nano på dem. Tør vi ham der? Nej. Ja, jo, jo, der er nok en. Løb ind med den, tør efter. Han er videre om den en. Han er knocket. Han er knocket, blod her. Sådan. Fact, mate. Der er væsen. De har også spillet, så de kommer nu. Okay. Okay, jeg rammer ham. Okay. Okay, der er en nok til jer, så... Ja, han smadrer min trap. Der er en, der healer lige der. Jeg har ikke set også. Jeg har det nu. Det har de nu. Og vender alle sammen bare. Han er nok. Lasert! Storm laser knocked. Nice. Hey, nede. Der er en laser nede bagfra, når du er ude fra stormen af. What the fuck? Hvad med et lysvær der? Han er død. Ja, jeg står ikke med et lysvær over sydvest. Han er skaldet. Over på lysvær. Bare blive med at springe ham. Nice. Åh, der er tre hernede. What the heck? Nå, jeg har knocket en. Jeg har også knocket en. De er døde. Jeg tror alle er døde. Hvordan? Jeg tror nogen af dem er nok. Nej! Altså nok er 3 med S2A. Jeg tror 2 eller 1 var nok. Ja, det er godt da. Det er rigtig sjovt, når det er dig, der har den. Men ellers er det fandme irriterende. Jeg tror, at man skal sørge for, at der er en sådan en holdet, der har en. Ja, det er da en god idé. Oh shit, der er en skaldet, en nok. Der er bare boys. Han er nok den ene. Han er løbet ned sydvest. Han er død. Ham nu. Nej, hvad? Der er to tilbage. What the fuck? Der er en derovre. Der er en her. Lige over mig. Ja. Jeg er med at beame mig på den måde, det er det, der ingen kan lide. Ja. Han har i hvert fald lige drukket big shield. Det er det, jeg måske selv fandt. Jeg spiller til 10 HP. Hvad fanden er det connectet ind? Så er der. Hør den nu. Nu er jeg. Calm down, mate. Where he at? Han er der. Oh, han er der. Okay. Sneaky bastard. Der er bare kigger på, hvor han er henne. Det er lidt vildt. Er der sådan... Er der sådan nytårs... Nej. Sådan nytårs emoticon der? Ja, men de kan ikke bruge dem. Af en eller anden grund.
så vent. Very nice. Han vendte rampen og lavede en trække rundt facer igennem. Jamen du spurgte jo også pænt om han ville vente den, kan man sige. Jamen det er også det, så fik han lige 209. Nå, okay, jeg fandt ud af hvorfor jeg ikke kunne bruge skide godt. Det er fordi det spray jeg prøver at bruge. Det var derfor jeg ikke kunne bruge den, det er jo heldigt.